Altså YouTube, det kunne vi holde til der, for vi spiller Eutron. Ja, hvis der jeg har kørt lidt siden sidst, så kun mig i dag. Fordi Niklas er vist ud af sine forældre, eller bedsteforældre, eller sådan noget crap, og Gustav, hun gider ikke lige. Eller jo, jeg gider godt sammen med, men ja. Så jeg spiller lige selv også. Jeg skal lige fortælle noget sådan, at næste 4 dage, eller mandag, fanden, der kom nogle, hvad er det nu, hollænder, det der? Nå, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, der kommer der ikke video op, fordi der er jeg i København. Fordi det er på skoletur, så der kommer ikke video op der, men ja, så vil jeg lige lægge den her op til at slutte med. Så det var bare egentlig det. Men så vil jeg lige køre lidt. Jeg skal lige hen og reparere. Den er 7% skadet. Så jeg skal lige hen og reparere. Den er herhenne, og så har vi et eller andet center. Eller en forhandler herhenne. Det var en forhandler. Hvad er det for en forhandler? DAF. Det kan være, man skulle have en DAF lidt dem med tiden. De er fandme også et godt mærke. Eller det er fandme et godt mærke også. Det kører lige så godt som manen. Så. Upti. Der. 4.000. Vi har ikke noget, vi kan putte på eller sådan noget. Nej. Nej. Åh, nej. Ikke Morty. Det er faktisk det næste level. Hvorfor mit dæk og det der har jeg så? Ja, men der er ikke mere. Men jeg spørger op til den der. Se. Skal I lige se noget fedt noget? Ja, det her, den skulle være sådan nede i bronze. Der. Og så der. Og så den der, den skal bare være sort. Det ser fucking godt ud. Synes jeg, ja. Så. Men det har jeg ikke råd til. Det koster 8.000. Så jeg må lige nøjes med det her. Ja, vi skal have fundet noget fragt, vi skal have... Hvad? Jeg har ikke glemt at sætte den der starttiden. Så... Se, hvad har vi af fragter? Ja, fragter. Den er 10.100, og var der ikke en 11.000 der? Skal vi tage den? Ja. Ja, ja, vi skal have nogle penge i kassen. Så er det sgu mandag i dag. Eller det er i hvert fald inde i Eutron. Der er det ikke i virkeligheden, fordi... Det er søndag lige nu. Det er søndag. Ja, vi er fire. Ja. Lige indenom her, så er bare fuld hammer. Jeg håber ikke, min ret larmer lige så meget. Eller så meget. Det må det bare ikke, eller så slår jeg det, så kaster jeg ud af vinduet. Det er ikke, ja, det er først næste gang, jeg skal dreje. Den der vogn, der, jeg ved ikke, om man kan køre med den, men sådan kunne jeg godt tænke mig at køre med. Det ser rimelig fedt ud. Jeg kunne ikke nå at bremse der. Men ja, hvis I godt kan lide farming, ikke? Så kan jeg godt anbefale at købe det her spil her, 100%. Fordi det er altså, hvis du har et ret, ikke, så er det her et perfekt spil til at... Ja. til lige at spille med det i. Ja, det er det mit her. Det er over vores sov, den er helt hernede bagved. Thank you.
Måske kunne jeg godt tænke mig at prøve at lave, prøve at se med den der multiplayer crap der. Altså, måske vil jeg nok begynde på, når at, hvad det hedder? Jo. Når det store, eller når det rigtigt kommer ud. Fordi det er nu, jeg har hørt, det skulle ikke lige være det bedste. Så, nå, nu skal jeg ud og køre, mand. Nu er jeg frisk af helvede til. Så. Så kører vi bagefter en anden lastvogn. Den kører med et eller andet rør, en eller anden. Så hold op med at blinke, mand. I see no, hvad, oh, der er John Deere. Nice. Okay, så vi skal et godt stykke på landevej, så kører vi på motorvej i rigtig lang tid. Og ja, okay, så vi skal på motorvej næsten hele vejen. Oh ja, vi holder her i krydset. Dum. Hvad er det nu her? 3, næsten 3. Ja, skrid med alle dine dumme lastbiler. Det er mig, der styrer banen. Det kan være, vi lige kan se, om der er nogle store Dionita-traktorer derinde på forhandleren. Ja, så kører man. Oh shit. Jeg må kun køre 50, det lort. Men ja. Nu må vi jo se. Jeg tror, det bliver en god tur til København. Det gør det helt sikkert. Det bliver det helt sikkert. Så kører vi fandme mod John Deere derovre. Og se hvad de har af bras. Ej, John Deere er et udmærket mærke. Det gav ikke så meget udmærket mærke. Ja. Eller det er bare et savværk, hvor de har sat John Deere på. Det hørte jeg vist ikke, jeg snakker om. Og jeg skal også en anden mod ind, sådan en, der kommer motorcykler og politibiler og sådan noget på banen. Det er altså lidt kedeligt, når det er kun de der små nogle der. Så får jeg også nogle varevogne, som flere varevogne og en slags motorcykel kommer der også. Ja, det er bare et savværk, hvor de har sat John Deere på. De mangler lige at smide en John Deere traktor ind derinde eller et eller andet sted. Vi har jo set New Hollander, tror jeg. Jeg ved det ikke. Det ser jeg på i videoen. Når jeg lige går ud og kigger den igennem. Så, 90, så rykker vi. Så er der bare fart på der. Og vi skal ikke vælte. Nej, det gør vi ikke. For jeg er professionel. Nej. Så kører de fandme også og stavler baller herude. Men nu har aldrig set sådan en maskine der før, men... Ja, det må åbenbart virke, eller så må jo, så bruger man den jo ikke. Men det er et meget interessant spil, når du kommer langt ned og sådan noget. Du får da set meget. Der var der på et tidspunkt, der skulle jeg ned i en grusgrav, ikke? Og så skulle jeg køre sådan ned igennem alperne, tror jeg faktisk det var. Eller sådan ned i en masse bakker. Jeg skulle lige igennem. Ej, jeg kan godt mærke, at jeg er sulten. Jeg skulle have noget mad her, så det er da helt sikkert. Så. Ja. Yeah. Så jeg lige ud og slå græs med min havetavler. Det gik nok meget godt. Så. Jeg har sgu gør alt for at få penge. Nu til dags. Så det er både der egentlig. Så skal vi snart til på motorvejen til det stod til, jeg ved det ikke, det er jo godt lige det.
Hvad kører vi egentlig med? Et eller andet lort. Jo, det var forkert. Sådan der. Ja, yeah. Vi er ved at være der afsted, hva'? Oh shit. Oh shit. Og jeg tager det der begrænsning af, fordi så... Så kører den lidt... Hvad fanden, det er et båd, der sejler den der? Eller det er bare mig, der bevæger mig, så lige når den sejler, eller hvad fanden? Den sejler vist der, tror jeg. Jo, det gør han. Nice. Så... Men det er faktisk, jeg synes, det er meget dejligt, når man lige kan køre sådan ud langs landevejen og vende, og... Se på markerne, hvordan maskinerne de kører, og selv kom kørende i en stor lastvogn. Så det er faktisk meget dejligt. Men det kunne være fedt, hvis der var nogle flere ting i Eurotruck. For eksempel hvis man kunne gå ud af en, og så gå hen og kigge, eller gå tilbage til sin lastvogn og køre videre. Og så politiet kørte rundt, i stedet for det kun de der kameraer, der tager en. At du kører for stærkt. Nå, der er vist nogen, der skal ind og spille Counter-Strike. Kan jeg se. Ja. Yeah. 5 minutter og 45 sekunder. Hvad holder vi for i dag? Tror jeg. Hvad kom han med? Nå, det var de grønne der. Volvoen, tror jeg, de hedder. Er det ikke Volvo? Nej, det er Mercedes. Er det ikke? Det er vist Mercedes. Det er ikke en Volvo, fordi... Nej, det er ikke en Volvo. 100p. Mercedes. De er faktisk meget fede, de grønne. De er okay fede. Hvis der lige pludselig vælger træ lige ned foran lastvognen. Oh shit. Den er med at vælge lige om lidt. Jeg skal gå nu. Så. Men for satan, det kører da. Hvad, hvor langt skulle jeg lige på? Ej, jeg skal på lige om lidt. Der kommer en tank herhen. Så er det ellers bare på. Skal jeg på motorvej? Så kommer jeg til at køre de der 300-400 km til mig. Så var jeg lige sætte boost på. Og jeg går 100% i level efter den her tur, fordi så kan jeg få... Åh, oh, det bliver altså for en ny motor i, så kan jeg køre lidt stærkt. Eller så kan jeg få lidt... Så kan jeg køre lidt... Jeg kan trække lidt mere, så... Så ham Niklas der var med i sidste video, han... Han prøvede at køre med sådan noget, hvad fanden er det, de hedder? Det der bulldozer, der er 32 tons eller sådan noget. Rimelig vildt. Synes jeg selv. Ja. Det var da nu pænt vildt alligevel nu. Ja, nej. Fuck, det er en dejlig at køre med ret. Det er bare spæ. Og jeg kan se, at vi skal køre ind for at komme op på motorvejen. 96 kører nu. Skal det lige 6 km for hurtigt, det der. Det er jo heller ikke, fordi de her de kører specielt hurtigt, synes jeg. Kører med 100 millioner km i timen, det kan jeg jo se på dem, prøv at se. Man... Det er da så ikke din brune lort, mand. Din forvoksede bæ. Skal den også på motorvejen? Ja, det kan godt være, den skulle lige med sig. Bare fortsætte lige efter den. Men de skal med kamera kun komme på motorvejen, eller hvad? Vi vil jo bare håbe, de drejer til venstre og ikke til højre. Hvis I, til højre, der skal jeg op, jo. Spøgelsesbilist. Jalla.
Ej. Nå, den brune lort kørte samme vej. Den der, hvor jeg skal hen. Jeg må ikke dreje. Den går fucking ned i fart, når jeg kommer op af her. Kom så, kom så, kom så. Og det letter lidt hården. Åh, lad os være med at ryste. Det er typisk, den skal ryste, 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 ryste. Det letter lidt hården. Ah, fuck, jeg glemte, at jeg skulle holde foden på speederen. Ja. Jeg må altså vente til tastatur, så skal jeg til at køre med pedaler. Og ret. Men hvis man ikke har så mange penge, og skal have det ret, så kører det her Logitech GT Driver Force. Det giver ingen mening, det der. Okay, så han ville overhale for at kunne komme ind foran mig, fordi han skulle dreje ind, eller hvad? Ja, det er nice, dog. Så, bum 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 bum. Altså, hvis jeg ikke kan komme ordentligt til at køre her, så kværker jeg de der møgbiler og lastvogn. Møg lastvogn. Okay, kør ind foran mig, ikke? Nå. Ja, så tror jeg, det er mig, det er Kenny her, der siger farvel, og... Yeah. Hej, YouTube.